DR vil gerne høre din mening om vores tv-programmer. Tilmeld dig på dr.dk/drpanelet. Ej, hvor er det flot! Hjerterum og Sporløs vender tilbage tirsdag og torsdag samme tid. Hvor er det godt! Har det også været vigtigt for dig selv at danne nogle billeder af din far inde i hovedet? Med værter, du kender fra det allerbedste tv. Er vi færdige? Fuldstændig færdige? Ja. Camilla Bæk Holten i Hjerterum tirsdag kl. 20. Hvis vi er tæt på, hvordan har du det så lige nu? Det er godt nok meget mærkeligt det her. Jeg er begyndt at ryste en lille smule. Og Line Baun Danielsen i Sporløs torsdag kl. 20. Smil, du er på! Jeg synes, jeg hørte en, der grinede i baggrunden, og det satte min egen latter i gang. Det var jeg til mig, undskyld. Jeg var født i 1940 ved krigen, og wow. Jeg må sige, jeg er ret. Jeg ikke har troet. Lone, du kunne godt have været model. Denne her bluse var overdelen til den underdel, jeg ikke har på. Det er faktisk rigtigt. Det var godt! Jeg vil gerne lige sådan beskrive, hvad maleriet er. Nej, Lone, er. Det skal du virkelig ikke gøre, det synes jeg ikke. Aha, Lone. I morgen kl. 20 på DR1. De hjalp Pinochet til magten. Assassination is a tool of government. That's all. De sikrede olien. Hire the bad guys, pay them off, and they'll do what you need. De opbyggede Taliban. CIA doesn't build nations. Historien om CIA's hemmelige krige, fortalt af soldaterne i jakkesæt. Missionen starter mandag 1935. Der er spioner på DR2. Når man lever af at lægge krop til eksplosioner og fald fra store højder, så bliver man hårdhudet. Se selv her, hvor Burt Reynolds giver den som stuntman i vores